Så, nu optager vi, mine damer og herrer. Men det må man godt med. Nej. Jeg tror, det er noget musik på. Ja, performance, det er jo træning. okay, Ja. så gør vi det. Skal vi så tage den både frem og tilbage? Ja, jeg synes også, det er smart, at man kan se det selv. Skal vi prøve at se? Den filmer sgu stadigvæk.